I to kunne passe. I giver simpelthen så meget glæde i hverdagen. Ja, det gør I. I de her tider, hvor man bekymrer sig om alverdens ting, der giver I to så meget glæde. Ja, det gør I altså. Ja. I er virkelig nogle dejlige hundebasser. Hvad er det, du har i munden, Carla? Man må se. Hvad har du i munden, Carla? Carla? Hvad er det, du har i munden? Hej, Sofie. Har du fået tøj på? Det var godt. Der var en af hundebasserne. Sofie. Der var en af hundebasserne, der havde et eller andet i munden. Nå. Carla? Ja. Jeg tror faktisk, det var det her lyserøde, hun har i munden af papir. Nå, skønt. Nå, ja, ja, så syd. Det er det, jeg siger, vores hunden giver os så meget glæde, ikke? Ja. Yeah. Det er så dejligt med hunden, er det ikke også, Sofia? Jo. Ej, jeg tror lige, hun skal til at bide mig. Det vil hun aldrig gøre. Hun bider ikke mere. Hun har aldrig bidt nogen. Nej, men det har Carla. Ja, Carla kan ikke så godt lige fremad. Men jeg vil bare holde op, hoppe op. Milla har aldrig bidt nogen. Nej, og kun hvis det var, så er det kun i sjov. Nå, for det er et hale i halsen. Ikke i halsen. Hun er bare glad for at se dig. Så nu kommer Carla. Så bliver de chillet på hinanden. Nu håber jeg ikke, de slås. Prøv at se, nu kommer. Ej, Carla kommer med bamsen, Sofia. Hun vil også være med til at lege. Ej, det er for cute. Tensia. Nå. Milla. Det er da for cute. Og så kom her. Og med bamsen. Ej, ej Sofia, hun er altså for vild, Milla. Ja, hvis hun er sød. Du må altså virkelig sige, hvis hun er for vild. Hun kan slet ikke kende sin grænse. Men hun er sød og smuk. Ja, men ved du hvad? Okay. Hun prøver at komme foran Carla, fordi Carla ikke kan hoppe op. Åh, Carla er også sød. Åh, her. Tag til bamsen. Ja, I er søde begge to. Du kommer op til mig. Ja. Yeah. Er du savnet dig? Ej, Carla. Ej, hun har også savnet dig, Sofia. Ej, Milla tager på bamsen af din stol. Ej, hvor er du flæbe, Milla. Tak, Sofie. Ej, du må altså ikke gøre, at de har hoppet hovedet på mig. Ikke hovedet på mig, vel? Den vej, Sofia. Nå, kom over til mor, Carla. Carla, kom over til mor. Ah, hun kan ikke hoppe op i stolen. Så kom her. Det kan hun ikke. Så får Milla. Milla kan. Det kigger, om du kaster den. Nå. Hej. Nå. Sofia, hvad sker der? Carla, hun gjorde sådan den her piv, og så kan hun ikke selv, hun kan ikke engang selv lide den. Nej. Hvor er de søde. Vi er ved at lave en lille video med vores hundebasser. Hej, Malle. De er så søde, vores hunde. Milla, så kom jeg op, Milla. Kom jeg op. Til Carla. Hun lægger sig helt ydmygt, Malle. Nå. Nå, hvor Malle. Malle, var du glad for det tøj, jeg havde bestilt til dig online på H&M? Ej, nu glæder vi os bare til, det kommer, ikke? Der går nogle dage, skat. Så kommer det. Så får du nyt tøj. Og nye bukser og ny træningsbluse, ikke? Den der Ariel, skat, den har du altså også haft gået med hver dag næsten i 100 år. Nu er det tid til en anden. Så kan jeg. Hvad leger I? Nå. Så kan du være. Nå. Jeg har ikke sagt hej til Mille. Mille vil også lige sige hej til Malle, tror jeg. Jeg tror faktisk også, at Mille vil sige hej til Malle, Sofia. Ja, men nu lægger hun lige smag. Nå. Så vil Carla gerne Malle. Nå, det er dine hunde, Malle. Nå, de er bare så søde. Så se,
Synes jeg ikke, det er dejligt, vi har to hunde? Jo. Nu har I to hunde og to hamster. To. Og jeg synes faktisk også, I er gode til at lege med jeres hamster. Og to papegøjer. Ej, Malle, vi har da ikke nogen papegøjer. Jo. Hva? Og tre hunde til. Det er sød, vores hunde Bassa. Carla, skal Malle tage den der, du har i munden? Se der far. Kommer far? Ej, jeg skal se hundene. Hvem er det? Er det far? Jeg tror, de vil komme løbende. Det troede jeg også. Se der far. Ej, jeg tror, de vil komme rendende. Det er ikke min far. Jo. Men alle fire, I skal altså i bad i dag med jeres hår. Ja, det skal jeg. Og så skal vi have redt jeres hår igennem. Det skal jeg ikke. Men nu er vi også lige stået op alle sammen. Vi har ikke fået redt hår endnu, eller børstet tænder endnu. Men jeg har tændt ovnen, så I kan få rundstykker. Ej. Vi sidder bare og nyder, hvor meget kærlighed. Altså, det gør at have to hunde. I den her tid, hvor man bekymrer, når Malle havde det savnet, far. Jeg kunne mærke, hvor Malle, hun havde savnet dig. Ah, min far. Ej, altså, er I blevet fars piger? Ej, jeg troede, det var mine piger. Ej, nu stopper hundene. Er I også fars piger? Ej, nu er det da for meget. Hvor er jeg henne i billedet? Der. Ej. Mila. Hvad gør hun? Ej, Mila. Men hvem er nu af hundene, der gerne vil være fotomodel? Mila, der er bag dig. Hver gang jeg finder kameraet fra, så stiller de sig op sådan her og tager billeder. Jo, det er rigtigt. Ej, Carla, du byder hende ikke. Så du, Carla bed? Carla bliver jaloux, hun vil have opmærksomhed. Ej, Carla, du hopper ikke op og napper din søster. Så bliver du lige der, du er en. Du er altså lidt... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det du har mig. 7. Ja, det er det. Nej, jeg synes bare, vores hunden giver så meget kærlighed den her tid. Jeg sad faktisk og tænkte på, hunden er altid glad. De er altid glade, ikke? Jeg har også givet mad, og jeg har lavet kaffe til dig. Det er også på grund af, at vi er i skole. Nej. Og det er de vant til, vi er. Jeg tror, de er så glade for, at I ikke er i skole. Man har selskab, ikke? Jo, man føler sig aldrig ensom jo med en hund. Vi gør i hvert fald ikke. Altså, nu ved jeg godt, vi har hinanden, men hvis man var alene og ikke måtte gå ud. Hvad er det? Hvad er det, du prøver at sige til mig? Kan du sit? Skal du have tis? Nej, hun har altså lige været tis. Ja. Jeg tror, at Carla er så glad for, at Nadia har klippet hende. Ja, det kan jeg mærke på hende. Hun gør mok. Og jeg kan mærke på hende, at hun, at hun er så glad, Carla. Jo, Malle kan lade mig, hun puster på hende, og så napper hun sådan efter mig. Hun bider hende ikke rigtigt, det er en leg, det her. Ja, det igen. Også nogle gange holder hende sådan her op, så mig i næsen er sjov. Ej, prøv at se, de knurrer hende. Det der billede, hvor du tog. Jo. Hvor hun ved mig. Prøv lige at vise, hvad du gør ved Carla. Jamen, det er en leg, det her. Prøv lige igen. For Carla ved godt, hvad det betyder. Det er ligesom om, hun giver dig kys. Ej, Malle. Du kan virkelig den sjoveste leg med hunden. Prøv du, Thomas, at må med dig. Det gør hun. Malle, så kan du også for langt. Hun kan ikke finde ud af det. Hun forstår det ikke. Nej.
Nå, så prøv at se den her. Nå, det var kærlighed. Nå. Nu kommer jeg. Nå, nej. Nej, det gør hun. Åh, Milla. Hun har dig. Åh, Milla. Åh, vi giver dig også vores hunden meget kærlighed hver dag. Ja, det gør vi. Det gør vi altid. Hun gider ikke. Ej, hvor gider du mig? Ej, hun prøver virkelig at nappe dig, vel? Ikke rigtig nappe dig, vel? Nej. Det er mere sådan en kærlighedskys. Jamen, det er altså ikke på grund af, at hun er ond eller noget. Hun gør det kun for sjov, det er en leg. Ja. Ej, Milla. Nej, du. Men det er sjovt at se, når Nadia klipper hende. Altså, hun ser sådan lidt sjovt med halen. Ja. Prøv at se halen. Det ser ja. Helt mærkeligt ud. Prøv at se. Prøv at se. Ja. Til sommer tror jeg da også, vi skal have klippet hende. Men man kan jo også gå til en helt rigtig hundefrisør. Ja, ja, ja. Og så få en helt speciel frisør på Carla. Ja. Men den hund må ikke være skaldet. Nej. Det skal, skal du så have sådan en stribe ned igennem her? Nå ja, ej, hun får sådan en hanekam. Og så farver vi den pink. Jamen, jeg følger faktisk på Instagram en pomeranhund. Ja. Og den er for farvet hår pink og grøn. Og, ja, ja. Det er der også mange, der har for det. Tak, de har også en hund, og så er det farvet. Er det rigtigt? Måske også en lækkes. Måske hun reagerer allergisk på hårfarver. Ja, så er det lidt synd, selvfølgelig. Jeg synes ikke, vi har set den der film, du satte på med det der hunden, ikke? Ja. Så var der sådan en hund, og den havde sådan grøn og lys hår stribe sådan her. Sådan lige her. Ja. Er der ikke også den der, hvad den hedder, kæledyrenes hemmelige liv? Er der ikke en lysrød pudelhund? Det kan jeg ikke huske. Nå, det er der ikke sikkert. Nå, men jeg har tændt ovnen til rundstykker, og jeg synes, vi skulle se at få lidt morgenmad nu. Yeah. Jeg tænkte på, om vi skulle starte med en smoothie, eller vi skulle bare tage levebold nu klokken livs frokost, nu klokken 12. Vi står meget sent op. Ja. Så måske skal vi bare droppe smoothien og alle sammen tage et stykke levebrød. Du ved, du kan godt smide de der levebrød rundstykker i ovnen. Ja. Så varmer vi dem lidt. Ja, helt godt. Så, ej, Thomas. Sofia, ej, det må du altså ikke fange en ikke trænge. Ej, altså. Gammel kone. Du ligner seriøst en gammel kone, Thomas. Ej, det gør du altså. En gammel kone med skæg, siger man. Ej, nu er det stop. Carla knudede af dig. Åh ja. Og bed dig. Åh ja. Jeg kunne lige pludselig ikke kende mig. Sofia. Du elsker dig, far. Nå, nu tror jeg, vi slutter videoen af. Kan I sige tak, fordi I så med? Tak, fordi I så med. Tak, fordi I så med. Ej, ikke det kamera, jeg bliver tabt. Ej, det må du også ikke, Sofia. Se, det er den gamle kone. Sofia.